og velkommen til den her YouTube-video. Det er min video nummer 2, og jeg har glædet mig sindssygt meget til at optage den til jer. Der har været lidt travlt hen over julen, så jeg har ikke rigtig haft tid til at filme en hel masse til jer, men jeg lover, at 2019 bliver så meget bedre. Den her video skal handle om facts about me. For at I ligesom kan lære mig lidt bedre at kende og finde ud af, hvem jeg er, hvad jeg kan lide, hvad jeg ikke kan lide, og alle sådan nogle spøjse ting. Jeg håber, at I vil tage med. Vi starter med, at mit navn det er Line Meyer, hvis I skulle være i tvivl. Det er både mit navn på den her kanal, det er også mit navn på min Instagram-kanal. Så det er mit fulde navn. Jeg er 26 år gammel, jeg er født i april 1992, og så er jeg født i Aalborg. En nordjysk by, som jeg er flyttet fra for cirka 1,5 år siden. Med min familie og min kæreste osv. bor stadig i byen, så jeg er tit i Aalborg. Jeg er 1,75 cm høj. Det vil sige, at jeg har altid været den der lidt høje, lidt ranglede pige. Men i dag er jeg bare super glad for min højde. Jeg har 3 søskende, faktisk 3 brødre, 2 halvbrødre og en lillebror. Jeg har 5 tatoveringer. Der er både nogle store og nogle små, der er nogle man kan se, der er nogle man ikke kan se. Og jeg vil gerne vise jer dem alle sammen i en anden video. Fra jeg var 16 til jeg var omkring 23-24 år, der så jeg sådan her ud. Ja. Da jeg var omkring 16 år, der startede jeg i gymnasiet, og jeg fik min første kæreste, og der skete rigtig mange ting, og jeg har altid været den der søde, stille og rolige pige, og så tror jeg bare, at jeg blev en lille smule rebelsk, og tænkte sådan, nu skal der ske noget. Så jeg valgte at farve mit hår helt mørkt, altså, og det var imod både min mor og min fars vilje, altså, alle folk var bare, hvad fanden har du gang i? Så jeg farvede det helt mørkt, og det viste sig faktisk, at jeg blev rigtig glad for den hårfarve, og jeg egentlig sådan følte mig mest tilpas med mørkt hår. Men da jeg blev omkring de her 23 år, 24 år, tænkte jeg sådan, nu skal der ske noget igen. Og så valgte jeg så at gå tilbage til min naturlige hårfarve, som er den her lyse farve. Og hver eneste gang jeg tænker, at der skal ske noget nyt, eller jeg har lyst til at lave et eller andet om, så er det altid mit hår, det går ud over. Så nu vælger jeg at bruge de populære Marinila farver, fordi de bliver ligesom vasket ud efter de her 3-4 dage, og så er jeg ligesom fri for at lave noget mere permanent, og noget, der ikke er så nemt at slippe af med igen. Jeg har spillet basketball i cirka 5 år, da jeg var yngre. Jeg har altid været meget aktiv, jeg har altid godt kunne lide at dyrke sport, og jeg tror, at eftersom at jeg var så høj, så passede basketball bare super godt ind til mig. Jeg har aldrig rigtig været fanget af håndbold, som mange af mine veninder de var. Og jeg ved egentlig ikke hvorfor. Måske er det sådan det der med, at jeg var den der høje, ranglede pige, som ikke rigtig sådan kunne slå igen, eller sådan. Jeg var altid meget spinkel af min bygning, og folk var sådan, nej, men du kan da stå i mål, og jeg var sådan, nej, det fangede mig aldrig rigtig helt. Jeg har højdeskræk, eller jeg lider af højdeskræk, hvis man kan sige det sådan. Og jeg tror egentlig, det bunder lidt i den her faktum med, at jeg er latterligt bange for at dø. Jeg er bange for, at jeg dør, og jeg er bange for, at folk omkring mig dør. Altså bare, at døden generelt skræmmer mig vildt meget. Jeg har haft en piercing, og det var en navlepiercing, som jeg fik lavet, dengang jeg var omkring 17 år gammel på en ferie i Sverige. Desværre viste det sig så, at min krop nærmest udstødte det her smykke, så jeg var nødt til at tage den ud efter halvt år til 1 år. I dag gør det mig ikke så meget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle have den måske igen en af de her rebelske perioder, man lige var igennem som teenager, men en piercing. Jeg elsker at se serier. Altså det bedste jeg ved er, når jeg er i gang med en eller anden sindssygt god serie, jeg ved, at jeg bare skal hjem og se videre, eller jeg bliver totalt fanget af den her verden. Så serier er jeg helt vild med, specielt sådan noget lidt krigsscene, hvis man kan sige det, sådan noget Vikings og Game of Thrones. Altså jeg er solgt. Når jeg først går i gang med de her serier, så har jeg vitterligt ikke noget liv ved siden af. Jeg bliver nødt til sådan, ej, jeg kan desværre ikke være sammen i aften, jeg skal det og det og det. Min livret er pasta.
Og det er vitterligt pasta i alle afskygninger. Altså, hvad end der kan spises pasta til, det er bare min livret. Pasta med ketchup. Den er virkelig god. Specielt når man er alene, eller ikke lige ved, hvad man skal have, eller ikke sådan rigtig har lyst til at lave mad, så er pasta med ketchup seriøst. The one and only. Jeg træner cirka 5-6 gange om ugen. Og nogen vil nok mene, at det er en lille smule meget. Det er det også. Altså, det er nok mere end gennemsnittet, men træning er lidt for mig sådan mit escape room, hvis man kan sige det sådan. Altså, det er der, hvor jeg sådan lukker alt ude, hvor jeg bare fokuserer på min træning, og ligesom sådan alle de tanker og bekymringer og alt, hvad man ellers går med sådan i løbet af en dag, bliver ligesom lukket helt ude, og så kan jeg bare fokusere på min træning og slappe af og ligesom få clearet mit mind. Jeg vil gerne have 2 børn i fremtiden, helst en pige og en dreng. Jeg er den sygeste crybaby. Jeg er virkelig et følsomt menneske. Jeg kan græde til stort set alle film. Jeg kan græde, hvis jeg hører en historie om et eller andet. Altså sådan, jeg græder oftere end gennemsnittet, tænker jeg. Jeg kan græde til Løvernes Konge, selvom jeg har set den film 800 gange. Jeg er dybt afhængig af Pepsi Max. Det vil sige, at jeg drikker Pepsi Max hver evig eneste dag. Og hvis ikke ligesom at jeg får min Pepsi Max, kan jeg være sådan, fuck, jeg skal have min Pepsi Max. Altså sådan, der kommer nærmest ikke en dag, hvor jeg ikke får min Pepsi Max, fordi, altså, hvad skal jeg så drikke? Min yndlingskunstner er Ed Sheeran og Lucas Graham. Det er begge 2 kunstnere, jeg lytter sindssygt meget til. Og jeg drømmer om at komme til en Ed Sheeran-koncert. Lucas Graham har jeg oplevet, og synes, det er helt fantastisk. Så Ed Sheeran er den næste. Jeg er en sucker for reality-tv, specielt Keeping Up with the Kardashians. Altså, jeg keeper op for sygt. Jeg tror nok, jeg har set alle sæsoner mere end 2 gange. Jeg ved alt om Kardashians. Jeg er lidt en freak. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes bare, det er vildt sjovt at følge med i, og måske fordi mit eget liv er lidt dramaløst, så er jeg sådan... Jeg er en ret genert pige, når det kommer til folk, jeg ikke kender. Når jeg skal møde nye mennesker, kan jeg godt være lidt den der stille type, fordi at jeg er en lille smule genert. Men lige så snart, at jeg kender folk, så er jeg enormt udadvendt. Jeg har en vild snackmave. Altså det vil sige, at jeg har altid plads til dessert. Uanset hvor mæt jeg må være, så er der altid plads til et stykke slik, noget chokolade, lidt is. Og jeg spiser gerne en lille smule sødt hver evig eneste dag. Det er ikke fordi, det skal være meget. Jeg har bare cravings for sweets, tror jeg. Jeg har altid ketchup i mit køleskab. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre uden ketchup. Jeg kan putte ketchup på alt. Og hvis jeg ikke havde ketchup, hvad skulle jeg så putte på min pasta? Altså. Jeg er ikke særlig god til at lave mad. Det indrømmer jeg gerne. Jeg tror måske også lidt, det bunder i, at jeg faktisk aldrig har fundet sådan en interesse i at skulle sidde og lave mad, eller stå og lave mad, hedder det jo nok. Men sådan stå i et køkken i flere timer og eksperimentere med nye retter, eller nye smag, eller hvad ved jeg. Altså sådan, det har aldrig rigtig interesseret mig. Jeg kan lidt pastaretter, og mexicanske pandekager, og basics. Ja, men ellers jeg er bare meget bedre til at gå ud og spise god mad. Jeg har ingen kæledyr. Jeg er vokset op med et hus fuld af katte. Men jeg vil sindssygt gerne have en lille hundevalg. Måske en dag. Lige nu føler jeg ikke rigtig, at jeg har tid til det, men en dag, så kommer der en lille hundevalg. Min yndlingsparfume at the moment er den her fra Lancôme. Den hedder La Vie est Belle. Den er latterlig god, og jeg har fået den her for nogle måneder siden fra Lancôme. Og altså, jeg er kæmpe fan. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, når den er tom. Altså, jeg skal i hvert fald have købt mig et lager, fordi den her kan jeg simpelthen ikke undvære. Den sidste film, jeg har set her for nylig, hedder Bird Box fra Netflix. Den er med Sandra Bullock, og den er latterlig spændende. Altså sådan, den er virkelig, virkelig god. Så gå ind og se den, hvis ikke du har set.
Det jeg hader allermest på den her jord er østers. Føj. Jeg har smagt det en gang, og det der slimede havsalt. Jeg kan simpelthen ikke. Uanset hvor meget jeg gerne vil, og hvad pænt det end ser ud, så kan jeg simpelthen ikke få det ned. Puha. Jeg er laktoseintolerant, hvilket betyder, at jeg ikke kan tåle mælk. Dog kan jeg spise sådan nogle piller, som gør, at jeg godt kan spise en lille smule laktose i nogle mængder. Men mælk og så videre, det kan min mave slet ikke holde til, så jeg får altid havremælk i min kaffe. Sidst, men ikke mindst, så er jeg meget konfliktsky. Jeg undgår gerne konflikter, altså hvis der foregår en konflikt lige her, så løber jeg helst den anden vej. Altså jeg er sindssygt dårlig til at tage konflikter op. Det var alt, jeg havde for i dag, og jeg håber, at det var lærerigt, og I har lært mig lidt mere at kende. Jeg glæder mig sindssygt meget til at optage flere videoer til jer, og hvis I har nogle ønsker, nogle forslag, et eller andet, som I synes, at I gerne vil se her på kanalen, så endelig skriv til mig. Jeg er meget åben over for forslag. Men ellers så vil jeg bare sige tak, fordi I kiggede med, og jeg glæder mig til at se jer igen her på kanalen.